Røde blodlegemer. Her på billedet kan I se de røde blodlegemer. De er forstørret mange gange op. I virkeligheden er de faktisk kun 7 mikrometer. Herovre i diagrammet kan I se en fordeling af blodet i kroppen. 54% består af plasma, 45% består af de røde blodlegemer, mens de hvide blodlegemer og blodplader tilsammen er 1%. Der er rigtig mange røde blodceller, og der bliver faktisk lavet 2 millioner nye hvert sekund. Men samtidig er der også 2 millioner, der hvert sekund dør. Nu vil jeg fortælle jer lidt om, hvad det er, de røde blodceller egentlig gør. På de her 2 tegninger kan I se 2 forskellige kredsløb. Det ene er rødt, og det andet er blåt. I det røde der bliver blodet transporteret fra hjertet og ud i kroppen. Og i det blå bliver det transporteret tilbage til hjertet. Det er de røde blodceller, der gør, at det kan blive transporteret ned i alle vores organer. Og når det så har været nede og afleverer alt ilten til vores muskler, så tager det CO2 med tilbage til hjertet. Og derefter bliver det så pustet ud. Herover er der en anden tegning, hvor I bedre kan se, hvordan alting bliver ført ud af de røde blodårer og ind til hjertet igen af de blå blodårer. Et voksent menneske har omkring 5 liter blod i kroppen. Hvis man forestiller sig, at alt det blod kunne være i den her kop, så vil jeg nu prøve at tegne for jer, hvor meget af det blod, der egentlig består af røde blodceller. Her har jeg cirka tegnet 2,5 liter, fordi stort set halvdelen af vores blod består af røde blodceller. Tak fordi du så med. Jeg håber du lærte lidt mere om røde blodceller.